Hej med jer. Velkommen til min verden og til min kanal, der hedder Quinergy by AC. Mit navn er Ann-Kristin, men langt de fleste, der kender mig, kalder mig AC, så derfor navnet by AC. Jeg er uddannet fysioterapeut og holduniviser og har praktiseret det i 20 år plus. Min video det kommer til at tage udgangspunkt i High Intensity Resistance Training og High Intensity Interval Training, forkortet henholdsvis HIIT og HIIT-træning. Men selvfølgelig vil der også være andre videoer med alle mulige former for træning, som jeg selv personligt har haft en rigtig god effekt af. Så med den her kanal håber jeg lidt på at motivere en masse kvinder til at komme i rigtig god form. Den bedste form overhovedet, der kan lade sig gøre. Vi skal proste og vi skal svede. Der kommer ikke til at kræve ret meget andet end en måtte og et par håndvægte, og så ellers jeres egen kropsvægt, og ikke meget mere end en kvadratmeter cirka omkring jer. Jeg vil også meget gerne vise med de her videoer, at man kan stå og se træne hvor som helst og når som helst. Så jeg håber på, at vi sammen kan skabe den bedste dig og den bedste mig, så vi kan holdes i god form lige så længe vi lever. Så husk på, at selvom vi bliver ældre, så skal vi også træne, og det er en rigtig vigtig ting at holde os i gang. Så med de her ord, så håber jeg at skabe et lille nysgerrigt øjeblik til, at du får lyst til at kigge videre med ind på Quinergy's videoer og med mig i front, og så håber jeg ellers, at vi får en masse hyggelige og sjove træningsstunder sammen.